Godt. Så lægger vi låg på. Rigtig dejligt. Vi er på oplevelsesrunde. Og vi skal cykle på den der seje cykel. Ned ad bakken. Og så videre. Og så skal vi over. Op igennem bussen og lege klier. Ja. Og så bagefter, så skal vi videre på legepladsen. Og så skal vi klatre. Og ud og svæve. Ja, og så skal vi også spille fodbold. Stop den der film, så kører vi videre. Hører den? Ja, og nu skal I så se mig køre ned ad den her vildt stejle bakke. Er I klar? Hvor var det sejt, Olga! Vand! Øj! Godt! Nu? Godt. Nu vil jeg køre ned ad en stejle bakke. Det er virkelig, den er så... Nu kører jeg. Nej, det ligger til først også. Jeg kan ikke rende mig. Jeg kan ikke rende mig. Hvordan kommer man op? Hvordan kommer man op? Jeg kommer. Jeg kan ikke. Der er ikke nogen tiger mere. Det var bare sjovt. Vi fik nogle tekniske problemer, tror jeg. Ja, det tror jeg også. Altså, så meget tekniske var det her, jeg gjorde bare. Vi skal prøve at tage lidt på igen, så vi kan holde os. Ja, så vi kan så prøve at Jamen, det har vi gjort. Så nu, det skal vi... Men I skal gøre, hvis I skal have det godt, så bliver Rema 1000. Køb toffifilerne. Yes, sir. Yes, sir. Rema 1000. Godt, kom. Kom så, det skal vi løbe. Jeg synes, vi begynder at spille. Mit hoved, det vil... Ja, det gør jeg helt vildt. Ja, det er sådan... Taffifi. Men vi er jo nødt til at slanke os. Så. Ja. Så skal vi løbe videre? Ja. Hvor vi hælder. Det er måske ikke helt udtænkt. Nej. Hvis jeg nu går bagom, så går jeg foran. ja. Inden bolden ryger ud. Og så stop den der. Så må vi videre. Jeg tror ikke, det går så godt. Hvis jeg går bagom, så går du foran. Okay. Det er hårdt. Taffifi. Jeg tror, jeg har prøvet at komme helt af mig bakke. Det tror jeg også. Dumme mavse. Jeg får en bu. Få en bu lige der. Lige der. Lige her. Lige her.
Lige bag dem her. Nu kan sige, at jeg er også fået sår. Nå, skal vi løbe videre? Ja, lad os det. Hvis jeg går bagom, så går du foran. Godt. Nå, skal vi prøve at gå? Ja, jeg tror jeg går ret. Ja, vi går. Jeg tror, jeg går bagom, så går du foran. Okay. Det er hårdt. Ja! Ja! Og med min vokse. Ja! Sådan, Josef. Vi klarer redningen. Sådan. Det var også hårdt. Det er ikke det, du så. Nu er vi færdige. Ja, vi er færdige. Ja, jeg er sådan lidt træt. Det er også temmelig træt. Men I er da ikke tabt, ja? Jo. Ja. Her. Ja. Sådan her. Der er så stor her. Ja. Sådan her. Jamen, det er ikke brysterne, I skal tabe, det er maven. Er det? Nej, vi kan godt lide vores mave. Den er dejlig, når man godt kan lide toffee. Nå. Det er sådan en ekstra ting, når man spiser toffee. Ja. Det er sådan en ekstra pakke. Ja, okay. Men jeg synes, I skal komme ind til en læge og få skåret det væk. Det synes jeg ikke, for nu er vi færdige. Nå, farvel. Farvel, vi ses Hej, hej. på tirsdag. Ja.